Episode 3 er de søsyge pirater. Og Damish, hvis man har gået glip af episode 2, hvad skal man så gøre? Så skal man se den over på min kanal. Der er link nede i beskrivelsen. Det er nemlig rigtigt. Der kan man lige hoppe ned i beskrivelsen og så se det der. Men nu skal vi i gang med episode 3. Slutningen af episode 2. Sejl, Damish! Sejl, jeg kommer til! Sejl! Din kaptajn beordrer dig til at sejle, Damish. Afsted. Okay. Jeg tror, vi kunne. Okay. Mod solnedgang. Det er et godt sted. Det tænker jeg er en god idé. Et eller andet sted. Ja, så kan de se os. Ja, præcis. Ja, det er lige det, jeg tænkte. Yes. Damish, der er den! Base, flået, tømmer ting i sigte. Hvad? Base i sigte? Vi er nået tilbage. Okay, er der nogen efter os? Nej, det ser ud som om, vi er godt. Hvad var det? Har vi mistet dem? Jeg tror bare, det var en lille fisk, Damish. Jeg tror ikke, der er noget efter os. Selvom jeg har lidt svært ved at se nogle gange, for det er sådan... Jeg har det helt flag i hovedet, mand. Eller i sejl. Mega fedt. Din plan med at sejle mod solen virker? Ja, altid. Det er ligesom i film og sådan noget, ikke? Så cowboy-helten her rider mod solen. Vi er jo selvfølgelig piratheltene, så vi sejler mod solen. Så det... Gennemtænkt. Hey, Damish! Ja? Vi var nødt til at efterlade René. Ja, det var skidt. Vi blev nødt til at tage det tilbage. Det var det værste! Han var så ren! Fordi han svømmede hele tiden jo. Præcis. Så de har fundet vores base, Damish. Det er faktisk lidt nøjeren. De ved også, hvor vi bor nu. Ja, det er virkelig skidt. Damish, vi skal tilbage. Men hvad har vi at gear eller noget? Vi har 8 og plus det her. 17 iron ingots. Og en lille smule skat. Har vi nok til at lave armor? Vi har brug for armor. Det ved jeg ikke, Damish. Jeg er kaptajnen. Jeg sætter dig altså lige arbejde. Du skal gå i gang med at lave armor der. Og så i mellemtiden, så har jeg altså en lille... Jeg har et æg. Jeg ved ikke, om vi skal prøve at udklække det. Det kan jo være, vi er heldige. Eller vi kunne... Damish! Vi har helt glemt at klappe med Nick. Hej, hej. Hej, min Nick. Klap, klap. Sådan der. Ja, det er det vigtigste. Okay. Hvad hvis det ikke kommer en kylling ud af? Så vi gør det mod... Renés barn. Så er det 5 sekunders reglen. Så tæller du 1, 2, 3, 4, så jeg tæller til 5, og så suger du, ægget op. Og så får du proteinerne og alt sådan noget, okay? Det er en god idé. 3, 2, 1. 2, Damish! 1, 2, 3, 4, 5. Damish, nu er det væk! Nej. Nej, det var spild af æg, Damish. Det er seriøst det her, Damish. Du skal ikke stå og grine. Vi har det her iron ingot, ikke også? Det skal vi have lavet om til armor. Så vi kan lave noget armor her. Det går godt det her. Vent, der er ikke mere tilbage. Ej, jeg har kun fået lavet det her. Jeg kunne få det her på. Indtil videre. Kan du lave noget mere til mig? Ja. Sådan en her. Sådan en rigtig pirat armor. Ja, den ser rigtig vaskeægte pirathat, du har på der. Det er flot. Superflot. Og jeg har fået lidt pirat iron. Damish, ligner det ikke lidt? Det har måske sådan en lidt kjole på. Det ligner meget, du har kjole på. Jo. Og nu har du også fået en lille kjole på. Du mangler... Damish, vi har faktisk lige akkurat nok. Vi har lige akkurat... Men Damish, ved du hvad vi ikke har? Vi har ikke noget svært. Hvad med dit skjold? Har du noget skjold? Jeg har skjold. Okay, godt. Hvis vi kan få en økse, så vi kan gå igennem deres skjold, vil være godt. Hvad mangler du? Du mangler kun støvler. Okay, ja. En økse, så skal vi have... Ja. Okay, det er de sidste... Var det de sidste, vi havde? Så skal vi ned efter mere. Jeg har en på mig. Du har en på dig. Okay, læg den lige i. Og så skal vi altså ned efter noget mere damage. Ja, bare en lille smule. Får du skjoldet frem, damage? Sorry. Sidste gang, vi var lige ved at dø her. Der var det skeletter det hele. Jamen, det er som om det der skjold der, det prøver at spise mine fakler. Hvad? Mener du? Det er hver gang, jeg prøver at blokke, så bliver der bare placeret en fakkel. Så tager du dit svær frem i stedet for, Damish. Vi er hernede, hvor det er. Vi ville lige ved at dø til skelet. Hey, Damish, nogle gange skulle jeg tro, du altså ikke lige var så rutineret en pirat. Vi skal have noget mere jern. Ja, der var noget af det, den her cape, vi ikke udforskede. Okay, hvorhen? Det kan jeg huske. Er det her? Nej, der har vi været. Der har vi været, ser det vist ud til. Her. Ja, prøv at se, hvor mørkt der bliver hernede. Her. Ja. Det er hernede, Damish. Det er hernede. Super godt. Og se, der er kul. Der er masser af kul.
Oj, det kan jeg lige mine. Du skal lige dække mig, Damage. Du skal lige dække mig imens. Kul har vi altid brug for, så kan vi lave fakler og sådan noget. Hvis der er noget, jeg hader, så er det creeper damage. Så dem skal du lige... Ja, jeg tager dem. Du skal bare skrige som en tøs, hvis det er, du ser dem, okay? Hvad tænker jeg? Jeg er gået lidt hernede af nu. Ja. Er der en creeper? Der er ikke noget som helst. Der er kun kul. Den ender bare blindt. Hvad? Vi skal have kullet. Ja, vi tager kullet med. Det er godt. Der var ikke så meget mere ude på os. Den ender bare... Hele vores grotte er bare endt her. Er der ikke... Hvad med den anden ende? Der var ikke nogen fakler her. Jeg tror, det var det var her, vi valgte at gå tilbage uden at udforske. Jeg tror, vi har udforsket resten af... Oh wait, så vi har udforsket den hele uden rent faktisk at vide det? Altså, det, du siger? Vi manglede lige de 20 blocks her, eller sådan noget. Er der så nogle grotter i nærheden, eller... Faktisk, da vi startede med at dykke ned i grotten, og da jeg minede sten til at lave vores platform, jeg minede ned i en mineshaft. Ja. Og jeg har ikke set hullet her, så jeg tror det er en helt ny en. Okay, så vis hvor det er henne. Ja. Så lad os tage det her. Jeg er helt sikker på, der er gode ting dernede. Okay. Der er ikke noget dernede, det var bare... Vent, hvor er du henne? Jeg er lige her, jeg er ved døren. Men det er udgangen. Ja, jamen vi skal hele vejen ud. Ja, okay, hvad er det? Jeg kan høre en zombie. Jeg kan høre en baby zombie. Er den ude i vandet? Jeg tror det. Jamen, kom nu ud! Du spærrer hele udgangen. Ja. Vi skal ned i det andet hul. Okay, det er herovre, ja. Ej, jeg kan stadig høre den. Hvorfor kan jeg stadig høre den? Den er efter os. Den er lige i mit øre. Nej, så det er lige her. Altså, der er ikke mange ting, jeg er bange for, men den der... Den er jeg ret så slagen for. Ja, baby zombie. Kan du gå forrest? Fordi jeg løb tør for fakler, så jeg er lidt bange. Hvad mener du med, at du løb tør for fakler? Du står med en fakkel i hånden. Ja. Du kan godt gå forrest, Amish. Det tror jeg ikke. Der er ikke placeret fakler dernede. Du kan bare holde din hånd, din fakkel lyser op. Bare rolig, Amish. Du har også det bedste svær. Du har et iron sword. True. Altså, ved du ikke, hvad der er hernede? Er det ikke dig, der gravede det her? Der var en mineshaft, men jeg blokerede det igen. Fordi jeg havde ikke noget på det tidspunkt. Okay. Åh nej, jeg kan allerede høre ned og komme. Okay. Jeg åbner op. Jeg kan høre en edderkop. Så tag sværet frem eller andet. Eller skal jeg hoppe først? Jeg har et skjold, Damage. Jeg har skjold. Jeg har et skjold, men du må meget gerne hoppe først. Jeg gør det. Hvor er den? Hvad er der er også en creeper. Og han kan ikke nå os. Den er langt væk. Bare kom ned, Damage. Der er godt nok lidt mørkt. Kan du ikke lige holde en fakkel, Damage? Så kan jeg lave nogle flere fakkel. Nå, den der creeper, jeg bryder mig ikke. Den kommer tættere på. Jeg skal lige holde lige med. Okay, jeg laver lige nogle fakler imens. Så kan du lige holde creeper pause, okay? Ja. Og der kommer også en baby zombie. Jeg kan høre det. Eller er det bare en normal zombie? Det lyder som om den går til brødre hele tiden. Jeg har sat en dør. Det er den. Jeg har sat 36 fakler til dig. Ja. Perfekt. Okay, så kan vi sætte lidt fakler her rundt omkring. Der er lidt kul. Jeg har sat en dør, så vi kan åbne og lukke. Okay, men lad os bare komme med... Jeg skal udforske det her. Vi skal huske, hvis vi finder noget, vi kan bruge, ikke også? Vi skal have noget jern. Damage! Lad os hernede. Hvad sker der? Der er kul hernede, eller ikke kul, der er jern hernede. Og så... men der er også baby zombie. Ja. Men kan vi ikke trigger creeperen til at nakke baby zombie'en? Det er smart. Jo. Okay, bare klar med skjoldet. Jeg er klar med det. Den gider ikke kigge på mig. Kom. Stod det? Ja. Hvor det gjorde det? MLG Pro! Det virkede. Damage, hvad er det der? Det er diamanter! Det er diamanter. Vi har fundet diamanter! Vi er stinkende rige, jo! Vent. Jeg skal lige være sikker på, at der er ikke lava nedenunder. Okay, godt. Vores første diamanter, mand. Hvad skal der ske? Vi kan begynde at samle en skat og alt muligt. Skal de tjekke, om der er flere hernede af? Ikke med det der... Vi skal også stadig have noget jern. Hvad tænker jeg? Kan du holde diamanten? Ja. Her, giv mig diamanten. Det er jo mig, kaptajnen, så jeg skal bære diamanten også. Ja, det jeg tænker også, det er... Damis, tør du hoppe? Jeg er sikker. Hoppe over lavaen? Der er ikke noget lava, jo. Okay. Og jeg holder øje med bag os. Jeg hopper. Er du klar? Ja, hop. Ej, hvor er du modig. Holy moly. Okay, det er vildt. Der er ikke noget jern hernede af, til gengæld. Nej, så mange. Wait, what?
Det er Davis, der er en herinde! Der er gæster! Der er gæster! Hej. Rumi, hvem er du? Hvem er du? Er du ikke alene? Hvem er med dig? Hvem er det inde? Rumi er hernede. Rumi? Jeg har godt nok ikke her lige nu. Nej, bare... Du ser rimelig meget alene ud derinde. Det er vant til. Hvorfor har du spadet inde? Jeg har ikke været der lang tid. Hvem er du? Hvad laver du her? Mit navn er Salle Lasse, rette dejlige møder. Jeg har været hernede i... Det ved jeg efterhånden ikke for lang tid, men nu skal jeg anrette det dårligt værd. Her, jeg har en masse rotten flesh her. Der er ikke så meget andet hernede. Der er også kartofler, hvis det var, jeg godt kunne tænke det, men ellers der er ikke så meget at leve af hernede. Hvor har du rotten flesh fra? Jamen det er fordi en gang imellem, der herover ikke lidt ligesom at sige, der er lavet et lille bitte vindue lige hernede. Som sagt, jeg har været hernede i rimelig lang stykke tid, men så, de her zombier her, hvis de stikker hånd igennem, så vil jeg ligesom have muligheden for at gribe dem af dem, og så, du ved, med dagene, eller ugerne, eller månederne, eller årene, der vender man sig til det. Det smager ligesom flæskesteg, hvis du bare bruger din fantasi. Okay. Men hvorfor er du så hernede? Er du klar, hvor langt ned du er? Det er mig, der normalt, hvis jeg er hernede. Hvad laver I to hernede? Vi leder efter jern. Leder efter jern? Vi skal bare have noget jern. Så vi kan bekæmpe sortstenspiraterne. Kender du dem? Sortsten? Det navn har jeg ikke hørt ret længe. Hvad kan du fortælle os om den? Hvis I skal høre en lille historie, så sæt jeg ned og læn jer tilbage, så. Min roommate har godt nok ikke lige nu, men han har efterhånden hørt den ret det mange gange. Ligesom alle gode venskaber, der startede det med, at min mor var rigtig gode venner med kaptajnens mor fra Sortstensbrætterne. Og derfor... Kaptajn Sorsten? Lige præcis. Nå, I kender ham også? Ja. Ja. Men vi er ikke gode venner med ham. Det går da ikke. Men jeg plejede at være gode venner med ham. Men så havde vi vores... uenigheder, tror jeg, det er, man kan kalde det. Men what happened was, sagde... Vi havde en ret god alliance. Og så var jeg ude på en skattejagt sammen med dem. Og det var der, jeg fandt... bogen. Og den her bog her. Jeg må fortælle jer, den her bog her. Det var... okay! Her er der min anden roomie. Jeg får lov til at hilse på ham. Det er Rasmus Flagermus. Rasmus Flagermus? Hilse på ham. Jeg tror, han er skørt. Der er en gang. I forstår ikke. Prøv at høre her. Det her, det er så lang tid siden, da jeg sidst har fået gæster. Så derfor vil jeg gerne have, at I dag bliver introduceret til Rasmus. Så vil jeg jo komme ud. Skal du lukkes ud? Nej, for guds skyld, nej! Kan du så putte vinduet tilbage? Har du nogen som helst at sige omkring, hvor lang tid det er, at jeg har været hernede, nu ødelægger de? Hvorfor I? Prøv, jeg er gammel med at fortælle min historie, så ødelægger jeg bare min lejlighed. Hvad fanden laver I? Okay. Sådan der. Så god som ny. Prøv at se. Så kan du rasle igen. Ding, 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 ding. Yes. Mange tak. Nå, men tilbage til bogen. Det var ikke hvilken som helst bog. Prøv at, det var Necromancer-bogen. Og lad mig fortælle jer, der var et eller andet helt specielt over den her bog her. Den var nærmest magisk. Den var legendarisk. Prøv at, den kunne genopleve de døde. Den kunne spåne hundredvis af onde mennesker. Creeper. What? Grise. Mennesker ligesom jer. Den havde den bedste Chili Con Carne opskrift nogensinde. What? Chili Con Carne? Lige præcis. Chili Con Carne? Den bedste? Men prøv at, lige præcis. Men prøv at høre her. Jeg kunne selvfølgelig ikke bare overlade den til Sortstenspiraterne. Jeg ville have den helt for mig selv. Og derfor tænker jeg, det var bedst, at det var, jeg flygtede fra dem. Og det formodede jeg også at gøre. Jeg formodede at hoppe over bords. Og jeg formodede at flygte. Og det var der, at det var, jeg stødte ind i. Svenskerne. Nej! Svensker! Svenske pirater, jamen jeg ved det godt. Fordi jeg have. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Svenske pirater. Det er umiddelbart, der lyder det ikke særlig godt, men de startede med at være okay. Men ligesom jeg nok umiddelbart kan forstå, der var der rettere, der svarede at kommunikere med dem. Og meget hurtigt der fandt de ud af, at han brød dig ikke svensker. Men de kunne ikke lide mig. Specielt da det var, de fandt ud af, at det var, jeg havde bogen. Og derfor... Bogen med Chili Con Carne opskriften. Prøv nu at høre, de vil alligevel ikke kunne forstå Chili Con Carne opskriften. Hør du ikke efter, de er svensker, og de kan ikke læse dansk? Nej, okay, nej, det er selvfølgelig rigtigt. Er I svensker? Nej, jeg prater dansk. Jeg taler pære dansk. Okay, nå. Jamen, det er godt at høre. Rødgrød med fløde. Rødgrød med fløde. Det er godt. Ja. Men ved du, så kan jeg godt fortælle resten af historien. Sagen er, de stod en bombe frem. Og de tæskede mig gul og blå. Det var ikke særlig rart. Det gør svensker. Så smed de mig over bords, efter at have taget min bog. Så de har bogen. Så svenskerne har Chili Con Carne-opskriften. Der kan vække de døde til liv. Hundredvis af gris, mate. Hvis de spørger, hvem har fortalt jer om kangen, det kunne da man så vågen! Så skal I ikke sige, at det er Salte Lasse, der har fortalt det. Okay, så kunne man tale, hvad rigtig er det meget beladet med sagen af. Jeg endte over bord. Og derfor fandt Sortstensbrætterne mig igen. Og hvis det var, jeg havde efter tidligere, de var ikke særlig glade for mig. Fordi jeg havde jo sjovt nok stjålet fra dem. Nej, det skal man ikke gøre. Men ser I, det er altid godt kort at hoppe i ærmet.
at det er, at min mor er rigtig gode venner med kaptajns mor. Så der var gudskelov, havde de mig ikke guld på. Men derimod, der var de så søde og rare og dejlige, at det var, at de valgte at indlogere mig i denne her indværelseslejlighed sammen med Rasmus Flagermus og... Ja, Thomas, han er her ikke her lige nu, men han er, han er høj, og han er grøn, og hvis det er, man kommer tæt på ham, så kan han godt væse sig en. Har I set ham? Tror du... Yeah. Hænger han nogle gange ud med sådan en meget, meget lille Søren Zombie eller sådan noget? Det... Tror du, det er ham, der sprang i luften der? Det er lidt svært at forstå. Du ved. Jeg foretrækker dansk. Jeg er ikke særlig god til svensk, men jeg forstår ikke det der... Jeg kan ikke se det. Ja, de har det med at knurre, eller sige, væse lidt af en sådan... Vi har ikke set ham. Vi har ikke set ham. Det er altid godt at høre, men så er jeg glad for, at der er blevet introduceret Rasmus. Men sagen er, bogen, den er ikke længere i min besiddelse. Nu er jeg bare her i min dejlige penthouse, et værelseslejlighed. Og med årene, der vender man sig til det. Men igen... Har du brug for et eller andet hernede? Altså, er du sikker på, at vi ikke skal lukke dig ud, eller hvad? Nej, du skal ikke udlægge mig, vil du ikke? Okay. Jo, hvis jeg ikke har begået noget... Det skulle lige være noget mere rotten flesh. Jeg har kun 43 af dem, indtil videre. Du har lige givet os en hel... Okay, giv ham... Hey, rotten flesh, giv mig det! Du må også... Der, to styks. Hvor har I fået det fra, hva? Hva? Vi fik det af dig. Er I sikker på, at I ikke har det? Du gav os det i starten, du smed det. Det var et velkomstgave. Vi behøver det. Vi har det her kelp. Tørre kelp. Vil du smage? Det er sikkert min roomie, der var der galt det til. Undskyld, jamen det er mig, jeg har ikke fået ubetænksom, det er virkelig. Men så har jeg jo mødt min roomie. Ah, det er godt, ved du hvad? Det ved jeg ikke. Alle mennesker, der er venner med min roomie, er også mine venner. Så længe I ikke venner med svenskerne, okay? Nej, ingen svenskere. Hvis du ser en svensker, så tæver vi dem videreblå. Videre rød. Videre rød, ligesom dansker. Nej, guld og blå. Det er jo svenske farver. Eller sådan lilla og... Jeg er ikke så god til farver igen. Prøv det igen. Der sker ret mange ting og sager, når det er, man har været nede i den her lejlighed her ret lang tid. Pas på! Der kryber! Nej, det skal ikke tage af. Det er Thomas. Ham har I mødt. Nå. Okay. Hej. Nej, det har vi... Har I talt med deres tvillingerbror Simon? Nej. Okay. Overhovedet ikke. Han er helt væk med. Jeg snakker lige i dag. Nej. Nu væser han. Nu væser han. Det er fordi, han kan ikke lide mit æg. Han siger, at ægget, det snakker svensk. Har du et æg? Jeg har det ikke, ja. Men han siger, at ægget, det snakker svensk, men jeg kan altså ikke høre det. Kun om natten. Nej. Men ved du overhovedet, hvornår det er nat og dag? Se, det er en meget god pointe. Og det var det, der var det, jeg vendte tilbage til. Hvis du var inde og skulle bede om noget fra jer, så skulle det lige være et ovenlys vindue. Fordi ligesom det, du selv siger, det kunne være mægtig rart at vide, hvornår det er der nat. Ved du hvad? Måske også en kalender. Men ovenlys vindue er en kalender. Jo, det kan vi godt. Det vi skal væk herfra. Det skal vi graver det ned op fra, okay? Ja. Så det skaffer vi lige med det samme. Du kan få en pickaxe, så kan du selv grave. Ja. Nej, ved du hvad? Ja, værsgo. Kom mig til her. Tag den med på jeres rejse. Det kan godt være, den giver en lille smule ondt i maven, men ellers så giv den til svenskerne, okay? Okay. Den giver vi til svenskerne. Er du sikker på, at han skal have vores pickaxe? Hvad er det bare lidt iron? Hey, han bliver nødt til at kunne komme ud på en eller anden måde. Okay, prøv at se ham. Ja, okay. Ja. Yes. Det kan du... Held og lykke, okay? Vi starter op fra, okay? Så kan du lige grave en enkelt eller to blokke nedefra. Ja. Jeg går i gang med det samme. Sikke en dag, det har været. Ja. Er det meningen, at min pickaxe er næsten ved at gå i stykker? Ja, det... Det ved jeg ikke noget om. Yep, yep. Det er sådan kommer de bare. Det vi har begrænset med ressourcer. Som sagt, vi har også levet ud af efter nyt jern, ikke også? Ja. Så ja. Gå nu. Davis, gå. Okay. Vi graver op fra. Farvel. Hej. Okay. Hej. Men han våkner, hvis han begynder at grave, jo. Ja, han kan ikke nå længere end 2-3 blokke. Der er sådan 40 blokke op, før han overhovedet når vandet. Den pickaxe der, den er tæt på at dø. Ja, og prøv at, vi skal have det her jern her. Så jeg ved ikke, hvor meget der er. Og det er bare det, vi skal have. Vi har fået diamanter. Vi kan lave diamantsvær. Det skulle da... Eller pickaxe, det ved jeg ikke. Vi skal lave en pickaxe. Men det er lave her. Hvad er der, der er flere diamanter? Okay, det var der ikke. Man har lov til at håbe. Hvor kom vi fra? Herfra. Jeg kan ikke længere grave mig selv op. Nej, men så må du bare følge efter mig. Jeg følger bare. Ja, okay. Du er også kaptajn. Nu skal vi op, og så skal vi skal hen tilbage til øen, Damis. Vi skal redde René. I har stjålet René, jo. Ja. Rene René. Og så lad os lige sætte nogle fakler her, for ellers så går du bare bange.
Det var du tidligere, så. Og så, hvis vi får reddet René, så kan vi få en masse æg. Og så kan... han havde et æg forresten. Ja, jeg ved ikke, om vi skulle vi have prøvet at bytte ud af ham. Jeg skulle have byttet. For pickaxen måske. Ja, nu har du givet den. Den er lidt for sent, damen. Ja, jamen det er det. Det er min fejl. Men ja, altså hvis vi havde vidst, han har... Jeg fik en giftig kartoffel. Den kommer jeg ikke kæde. Det kan jeg godt glemme alt om. Ja. Det... Nej, jeg tror heller ikke, man kan plante dem. Jeg tror bare... Det kan være, at vi kan give den til en eller anden. Til en eller anden? Ja, jeg ved du hvad, jeg gemmer den ned i skattekisten her. Og så, hvad skal vi gøre med diamanten? Skal vi lave en økse, der slår hårdt, eller hvad? Vi bliver næsten nødt til at lave en pickaxe. Ja. Det gør vi. Og det gemmer vi altså også her i... Den skal vi ikke have med, når vi skal derhen. So far, so good damage. Og så kører vi. Og så sejler vi, okay? Ja. Ja. Yeah. Land i sigte! Og du er sikker på, at den her gang, damage, at det ikke er et stort båd? Hvor der, var, er det? Det var der her. Jeg kan kun se land. Der er meget tomt. Det var det her sidste gang, var det ikke? Jo, jeg er ret sikker på, at vi kom direkte herfra. Jeg er ret sikker på, at det her, det var der er bugten, og derinde, der er lejren, er den ikke? Jeg kan se rigtig, jeg kan se en bikube, tror jeg. Og der er en bi. Der er en bi ude i vandet? Der var bier nærmere, var det ikke? Der er en tynde her. Ja. Der var knogler. Er vi rige? Torches! Der er ikke noget, altså, du må godt kigge ind, hvis du vil. Der er ikke de store. Og der er to ben. Tre tang, jo. Tre. Yay! Ja, yeah, mad! Elsker tang. Kan du se noget ind ved lejren? Jeg tror at... Ved du hvad, damage? Har du øksen frem? Er du klar? Skjold, ja, økse, jeg er klar. Det hele? Ja, jeg har sværet frem. Okay. Jeg tager skjoldet over i den anden hånd, og så er jeg klar til angreb. Yes, og så hen til der, hvor vi skatten var, og så nakker vi dem, og så tager vi skatten, og så stikker vi det af, okay? Og så har vi René. Ja, og så jeg drifter lige ind med båden her. Så er du ud. Kom nu, damage. Hurtigere. Ja, jeg er klar. Jeg er med. Afsted. Det er her en... Smadret det der. Sådan her. Igennem. Så. Kom nu. Damage, er du med? Ja, jeg er klar, pirat. Klar, pirat. Det er det bedste, du kan være. Ja, jamen, det er det. Okay, vi skal den. Det her, vi skal den. Så. Over til Antini. Antini, hvor er du inden? Kom tilbage, din bankboks. Over til Antini. Lige heroppe. Hvor fører sporene hen? De stopper her. Er der ikke mere? Det her bål. Er der ikke mere? Bål her. Der er mere. Tønde. Ja, der er ikke noget i. Der er dames, det passer ikke. Jeg er selvfølgelig altid ærlig. Der var en hel masse kelp. Så det må du godt. Du får halvdelen. Som altid. Mere tang. Som altid. Jeg sørger altid for, som god kaptajn, at dele halvdelen. Jeg tror bare, de har campet her. Tror du bare, de slået lejr her, mens de lige har gravet, eller hvad? Måske pisket lidt? Jeg er bange for, at de er sejlet. Vi skal tilbage og kigge efter René. Ja, okay. Tilbage efter det er René. Det er vigtigt. Så. Det var punkt 2 på vores punktsplan. Hvad var punkt 1? Det var, at vi skulle nakke dem. Nå, ja. Ja, yes, selvfølgelig. Pas på bierne. Brune Henning, han blev nakket af det, ham, der døde jo. Jeg var lige ved at træde på bi. Ja, det bier er normalt venlige, men ikke... altså, brune vin, Henning. Nej. Jamen, de har taget det helt med. Det er helt... Der er, undtagen teltet, selvfølgelig, men... Der er helt tomt derinde. Alle soveposerne også væk. Hvad, René? René? Jamen... De er taget, René er væk. René er helt væk. Det er anden gang, de stjæler ham. Anden... Hvad mener du med anden... Ja, de stjæler ham fra vores base. Ja. Og så her, der vi fik næsten stjålet ham tilbage igen, så det tager jeg som anden gang. De stjæler ham fra os. Okay. Okay, det er faktisk en god ting, Damis, at du lige tilføjer den på vores... fordi så det er en del af anklaget mønstret. Jeg tror lige, det var en storstenspirat, det der. Ja, det kunne godt. Det kunne, de er nemlig lige så grimme og dumme, ikke også? Ja. Men tror du, Damis, vi kan... Kan vi se, hvad der er nede i Brune Hennings grav? Ja, hvad nu, hvis de har gravet en hans yndlingsmønt med? Guldmønt med, eller sådan noget? Jeg tror slet ikke, de har begravet nogen der. Jeg tror, de har gravet en skat ned, og så sagt, død Brune Henning. Fordi der er ingen... Hvem vil grave en lige op? Right? Ja, en rigtig. Hvem vil gravrøve overhovedet nogensinde? Det er præcis. Det er der er en ki. Se, der er en kiste. Der er en ki, men vent lidt, det kan også være. Vel. Det er en ret stor kiste. Den er også... Oh, Dennis, prøv lige at lægge dig ovenpå og se, om den er lige så lang som dig.
Ej, du gjorde det. Davis, gå nu væk. Gå væk. Du kan ikke være nu sprune. Henning ligger dernede. Ej, Davis! Ligger han dernede? Davis, prøv at se her. Nej! Jeg har brugt Henning. Nej, det gjorde du ikke. Jeg har brugt Henning, Davis. Nede, jeg er bange for en bi. Ja, prøv at se mig nu, Davis. Skal bare se her. Nu er jeg brugt Henning. Jeg sidder på toilettet. Jeg stukker en bi. det er mig, der brugt Henning. Han tør mig lige med et stykke sukkerrør. Jeg hørte også lige den der bi der. Okay, jeg tager altså lige den her igen. Jeg er ikke brugende Henning længere. Jeg er ikke brugende Henning. Der var Damis, der var andre. Der er honning, og det er brugt. Der er B. Der er brugt. Der er brugt ting. Der er meget brugt. Og det er selvfølgelig, at han er brugende Henning, så skal det være. Det giver mening. Ja, det havde nu. Okay, skal vi smutte igen? Amish. Ja. Jeg er ret sikker på, at René ikke er her, og de der bier der, altså, jeg troede bare, det var for sjov, at der var en, der var død af, men det er tydeligvis ikke for sjov. Jeg er klar lige om lidt. Hvad var det, du drak? Det var ikke saltvand igen, vel? Du drikker helt saltvand. Det var helt sikkert ikke honning. Nej, du drak, det var brugte Hennings honning! Eller et eller andet, det ved jeg ikke. Ikke mere. Det er nu, den er drukket. Var det solnedgangen, vi skulle imod? Vent, Amish, hvad er det her? Er en tynde mere? Det er en ekstra tynde. Er der i? Vi er rige. Er der noget i? Amish, der er flere tynder herovre. Lad os i. Kom hen efter de her tynder her. Vil du have det, Amish? Hvad der? Mere tang, selvfølgelig vil jeg have. Ja, okay. Ja, og run flash. Jeg skal faktisk også lige æde det her tang. Hvad er det her? Der er en høstak her, Amish. Jeg hugger. Haps. Og den har jeg taget. Okay. Det er også okay. Jeg er jo kaptajn. Yep. What? Damish! Han på lige foran os! Har du en spand med vand eller andet med? Der er ild i den. Der kommer mega meget røg op. Bi herude også. Er den blevet angrebet af bierne, eller hvad sker der? Jeg har en vand... Damish, hvad sker ikke de pirater? Vi skal ombord lige med sammen. Vi skal ombord lige med sammen, og så skal vi 20 røven. Og så skynd dig med Damis, der er ild i det hele. Skynd dig hen. Ha' sværet frem, eller øksen frem i tilfælde, der er ting. Der er mad! Tag, er du gammel lut, Damis, eller hvad? Ja. Jeg har fundet en kiste. Okay. Der er brød med. Jeg har fundet tre kister, jeg har fået en kort og papir og den der. Hvad? Jernpickaxe. Ej, kartoffel. Der! 8 kul. Der var en mere kæld. Mere af det her. Åh, jeg kan høre hele skibet brænder, Damis. Hvad skal vi ikke bare run flash overhovedet? Seng, men der er tre seng. Hvad skal vi bruge sengen til? Jeg ved det ikke, men jeg har taget dem. Okay, fint. Okay. Er der mere? Der er ild i hele båden. Okay, Damis, vi stikker igen. Jeg er nede på redningsbåden igen. Ja. Hvor er du henne? Jeg hopper. Er du med? Bare sejl. Okay, hvor var solnedgangen? Det var den her retning. Okay, sejl den her retning, så kommer vi hjem af. Det var det, der virkede sidst. Base i sigte. Ja, jeg sad og ventede på, at du skulle til at sige det, Damis. Altså, du siger det rigtigt den her gang efterhånden, men du er lidt lang tid om det, må jeg sige, Damis. Jamen, vi skulle tættere på, så jeg kunne se, det var vores base, jo. Hvilke andre baser er der herude? Jeg ved ikke. Det kunne godt være, der var nogle andre, der havde været en base på vandet. Damis, så havde vi nok stødt på dem indtil videre, ved at bare lige våge påstå. Okay, så Damis, jeg fik faktisk en idé, fordi... At det, ja, hej Minik. Klap. Hej. Da vi stak af, eller... Jeg tænkte, de måske sad og fiskede jo. Og det kunne vi da også gøre. Mest af alt, fordi jeg... Nametag jo. Jeg synes, det er... Ja. Er Minik? Jeg synes også, det her kæld, det er en lille smule tørt, hvis jeg skal være helt ærlig. Så hvis jeg lige lægger brune Henning herinde i... Jeg glemte at smide ham, mens vi sejlede. Okay, Damis, jeg fandt nogle æbler faktisk. Og noget brød, så det kan vi også spise på et tidspunkt, men jeg synes... Ja, hvis du giver mig i tangen. Synes da... Okay. Du kan godt lide tang? Ja. Jamen, prøv at se her. Så har jeg faktisk rigtig meget tang. Oh. Ja. Mate, det er smart, eller? Ja, men hvis jeg... Det kan være, at vi måske skulle holde sådan en lille fiskkonkurrence også. Altså... Så du har... Så vi har nogle fisk? Ja. Så, altså, jeg har en fiskestang her. Jeg skulle meget gerne kunne lave... Prøv lige at se her. Jeg har lavet en fiskestang mere! Åh! Oh.
til mig? Så du får naturligvis den sprit nye fiskestang. Tusind tak. Og så... Så, wow. Så kan vi... Åh, der er en åkant her. Den kan man lige stå på. Eventuelt. Vi er sejlet ind i dem. Sådan der. Samlet toer. Ja. Og så kan jeg lige stå her, og så kaster du... Kan du få noget at fiske? Har du noget at fiske? Hvordan kaster du? Kaster højreklikker ud, og så holder du godt øje med den derude. Lige pludselig, så kommer der en fisk svømmende, og så ser det... Bob, bob, bob. Og så... Nej, du skal ikke kaste ind i mig. Ud i vandet, Damis. Åh, det var det. Okay, ja. Jo, og nu misser jeg lige pludselig, hvis der kommer et eller andet her. Ikke? Der kommer slet ikke nogen fisk. Eller hvad? Damis? Jo, lige om lidt, så er den der. Hvorf? Yep. Og der kommer en... Er der ingen fisk? Jeg fanger fisk, Damis! Jeg fanger fisk! Den er jo... Jeg sender den over med det samme. Første fisk. Sådan der. Så fisker vi bare igen. Det her, det bliver godt, Damis. Og det er også solnedgang, og så kan vi tage en lur bagefter, og så fisk om morgenen. Det er godt at fiske om morgenen, Damis. Jeg troede, det var mig. Hvad fik du? jeg fik en fisk. Okay. Altså, jeg fik en achievement for at fange en fisk. Ja, okay. Udmærket. Godt arbejde, Damis. Godt fisket. Ja, du skal jo altid med også i her mine fisk, ja. Er det der? Okay, det er ikke noget, der... Det tager lidt lang tid, det her, gør det ikke, Damis? Det er meget hyggeligt. Nej! Ja, det var da ikke en fisk. Det var knogle. Der var nogen, der spiste min fisk. Ja. Nej, ved du hvad, Damis, nu skal du bare se. Hvad fik du? Jeg fik en sadel. Et sadel? Hvad skal du bruge den til? Ja, prøv at se. Ej, Damis, det her, det er slet ikke... Damis, nu skal du bare se, hvordan man fisker, ikke? Nu springer jeg ud i vandet her, og så prøver jeg... Er der... Nogle fisk, jeg ved ikke helt. Måske. Davis! Davis! Hjælp! Davis, der er en milliard million! Hjælp! Jeg vil drukne! Davis, sæt den fiskestang der! Davis, jeg kan ikke se noget som helst! Davis! Davis, der er så mange! Jeg ved ikke, jeg kan ikke se noget som helst! Jeg har dig! Hjælp! Jeg har dig! Nej! Er Saltelasse til at stole på? Overlever Damage og Værsinger Rated at Drowned? Og har det mon en forbindelse til nekromancerbogen Saltelasse fortalte om? Næste episode udkommer på Damages kanal. Gå ind og subscribe nu. Link i beskrivelsen.